Er man ikke ude for? Vi skal lave en kæmpe borg. Fedt. På et bjerg. Vi skal lave det på et bjerg, altså ned af isen og sne. Og deroppe, hvor der er koldt. Ja. Oh, hello there. Welcome to the castle. Prøv lige at sige, Simon. Og så bagved dig. Der var bjergen. Den er levende jo. Det bliver den der guided tur, der kommer ind og ser alt det der. Nå, vi må ikke gå ind. Den sidder bare og kigger på os. Kan den flyve derfra, tror du? Tror du, den kan flyve derfra? Rovfugle. Ja. Wow, det er så spændende udsigt. Hvor bjerg. Hvor langt ned er der? Langt nok. Der er langt nok til at stå ind i ældre. Til hvad? Til at dræbe en, men du kan også godt overleve det. Jeg tror, det er skide ud. Ja, det skal det nok ikke gøre. Men jeg mener, trammerne er lige efter. Jeg tror, det er skide ud. Jeg holder 4 meter tykke væg. Jeg tror, det er skide ud. Det kan jeg godt bænke, 140 kilo. Ja, cool. Jeg kan godt se dig. Sådan 4 ton klokke, og lige få lov til at svinge, ikke? Ja. Det er ligesom i saltbenene. En klokke. Hold nu kæft. Det er en udsigt. Og klokken er lige med den er kæmpe. Wow. Bitte schon aufschließen. Aufpassen bitte auf den Kopf. Wow. Ja, das ist gleich aus, ja? Prøv at se, noget andet at stå på bjerg end noget, der er menneskeskabt. Jeg får helt sådan kilder i hele kroppen, fordi jeg ved ikke, hvorfor jeg regner med, at det falder sammen. Det ved jeg jo godt, det ikke gør, men du ved, der er en aspekt af mig, der bare sådan, hold fast i det. Hvis det skulle falde sammen, så tror jeg, det var gjort. Hvad? Så skulle det være rigtig uheldigt. Ej, hvor er det sindssygt. Prøv at se, hvor bor deroppe. Det er jo sindssygt.
ikke til grin, at nogen der har skrevet ting ind på den. Prøv at se. Ja, det er altid. Det er flot her, hva'? Også prøv at se træerne, hvor flotte de er. Det er sjovt, det er latin, der står på en stol i det. Ja. Ej, det er en flot vandrerute at gå derop, og så gå op på bjerget. Der er også et hus derom. Det er sådan et sted, du også gerne vil bo, hvor der også er træer, tænker jeg, så du kan vel hugge noget træ. Det er stien, Simon. Det er kørestien. Nå ja, men i stedet for at bare se på en gammel nedrevet by, så kigger du ud på et fucking slot. Det er lud i den anden slot. Der var en kæmpe borgmur rundt om. Jeg bliver bare til. Ja, der har været en eller anden form for nedrivelse eller andet, tror jeg. Ja, du kan også se, der var sådan en tårn der. Der er nogen, der bygger hus foran. Yes. Bare et tårn på dit hus. Oh yes, I would like a town. I'm like, thank you very much. Det er altså også en flot by, det her. Ja. What? Det er jo fedt. Har du set, det der ligner sådan et sted for en eller anden hvor der står en eller anden questman under træet. Vinter. Den holder skide over. Ja, det er nok rigtig nok. Skideskud. Ja, det er sådan en gammel by, der stadigvæk får brugt. Nu så modernisere den lidt for at komme med. Men det er virkelig fjollet og hyggeligt. Det er jo nok farvet. Og det er Halloween lige om lidt. Jeg er glad for, at du kører herind. Ja. Ja. Det er ikke ligesom at være der, tror jeg. Men det her, det er jo sindssygt. Ja. Det er så sådan. Altså, det var jo egentlig, om det skal være sådan en pandekage, du må finde ud af det. Hvor langt var det, vi skulle gå efter? Bare lige pludselig 18 og bare... Der er mange julebutikker. Oh my god, der var kage derinde. Godt, vi kommer så sent, at der tænker at lukke indeni. Det er noget, de gør ikke. Fordi campingstedet lukker. Det er sådan en gamle by i Bro, og så bare stadigvæk mega pæn. Mega fed. Den gamle by, hvis de havde penge. Ja. Og den? Der er en på hver side. Det kom. Ja, den der var nok stor, da jeg fandt. Ja, det er også den der.
Se mig, når de dukker. Den.